Hallo, ich sage noch irgendein Video. I dag sidder vi på Freewheel, og det jeg mener, tror jeg, det er episode 4, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og vi har Hjalte med, vi har Rasmus med. Og så venter der en hemmelig gæst i det sted, vi skal op lige om lidt i hvert fald. Men inden der har jeg jo selvfølgelig den subscriber, som står på skærmen lige nu. Det er SS_gaming. Tusind tak for at subscribe, det betyder meget. Og hvis du vil have muligheden for at blive dansk subscriber i næste video, skal du bare gå ned og trykke på subscribe-knappen. Og nu når er du nede, kan du huske at trykke på klokken. Smid en kommentar, hvad du nu føler, har vi hjertet eller noget andet. Og så kan du like videoen, hvis du har lyst til det i hvert fald. Og I kan nok se på vores penge, vi har 50.000 alle sammen. Eller det har jeg i hvert fald, og I kan ikke se deres penge selvfølgelig. Men ja, vi skal rank op i dag, ikke drenge? Yes, jo. Skal vi sige 3, 2, 2, 1. Nu. Så, velkommen tilbage, drenge. Og jeg glemte at slæbe fint. Ja, tak. Tak. Hvor tager man catch? Det herovre. Godt spørgsmål. Jeg tror, jeg glemte at sælge min tælle, så det er jo bare... Jamen, den sætter automatisk. Det var brugt sammen med mig, okay. Lige til at starte. Okay. Kæt OP og kæt konge har jeg der. Og hvor er der med et kæmest? Det der. Op i lommen. Kæft, man får næsten fuldt inventory. Ja. Kan jeg sige... Hvor... Kom med. Jeg tænker gerne lige at åbne min palette. Nej, kom med. Ja. Er casino derhenne? Det her om jeg kan sige nu. Ja, super. Okay, det er faktisk ret nemt at finde. Men jeg tænker i hvert fald lige at fyre en tanks. Er mig lige åbner lidt palette, så kommer lige noget musik ind over. Så vi ses. Ja, jeg spiller også bare. Vi har to paletter. Den person i alle tåle. Men det kan være den, ej den er nok til dig. Jackpot på Rick! Jackpot på Rick! Nej, det er min jackpot! What? På Rick, man. What the fuck? På Rick. What? Oh, what the fuck? What? Save the room. Hvorfor er min jackpot på Rick, man? Oh, man. Oh, no. Jeg spiller. Jeg spiller lige de sidste paletter op, så ja, det var vildt det der. Nå. Det var 500.000. Ja. Nå, jeg kommer med times igen. Yes, så er vi i hvert fald tilbage, og det var egentlig meget vildt, at jeg lige fik jackpot i hvert fald. Det er i hvert fald en god start, kan man sige, så har vi en masse penge, vi har gjort godt med i hvert fald. Og ja, Vester han er også kommet med vores bande, og han har lagt, var det 5,2 millioner ind? Ja, det er da jeg vandt jackpot i A. Ja, og nu vandt det jackpot her, det var egentlig meget vildt. Og når vi har det på Rick, så hashtag title, XD. Ja, men skal vi prøve at finde os selv, drenge? Ja, det tænker jeg, og vi har alle sammen et chemistic, drenge. Jo. Jo. Så er der en, der vinder DC der. Ej, hvad er chancen for, at jeg får den? Meget lille. Ja. Ej, den var 5, hvad var det? 0,25. Okay, men kæmpe selv. Åh, det er blevet fuldkommen om, siden jeg var her. Ja, det er meget vindiceret. Åh, det ser egentlig meget godt ud. Hernede er der et sted, nogle celler. Ja, første cellegang lige her til højre. Ja, men vi skal have nogen ved siden af hernede. Men du skal ikke købe den, Den er ikke skor. Her han er der nogen på langs ved siden af hinanden. Ja, kan vi ikke, kan ikke få nogen, der er sådan lidt tættere på? Skal vi prøve at finde en anden gang? Kan vi godt. Skal vi ikke lige cut til vi finder nogen celler, det er godt, drenge? Lad os gøre det. Jeg tror. Ja, vi ses, når vi har fundet nogen celler i hvert fald. Godt, vi har lige fået fundet nogen celler. Nej, Rasmus, her han er du i. Ja, vi har lavet fundet 4 celler, der ligger fast. Okay, godt. Og de ligger inde i tal nummer 8, menings jeg nok. Ja, er der en, der tager den der, så har vi på begge sider. Den tager jeg. Jeg sætter min, dreng. Jeg tager den der. Hvor fanden skal jeg købe? Nej, jeg skal vente til i morgen. Nå, du kan bare hen og tage den der, hende, så synes det lige meget. Okay, jeg er der lige. Jeg er der lige alle sammen. Se, jeg vester for mig. Jeg køber bare en, okay? Rasmus. Tag den der her. Den der. Jamen, det var også den, jeg var på vej hen til. Fint nok. Jeg har nemlig allerede noget weed, jeg er der lige, jer alle sammen. Kan du lære det mig?
Hvor har I selv ændring? Vester, hun er selv herinde. Sådan der. Ej, alt. Så. Okay, okay, har vi måske noget dirt? Ja. Ja, vi skal altså skaffe noget dirt i hvert fald. Det skal jeg ikke. Jeg skal skaffe tre. Ja. Der er jo en træffer om B. Ja, det er der faktisk. Det er rigtigt. Det er heldigt. Hvad er der i den her kiste? Oj, der er sweet. Jeg kan du ikke købe den her? Jo. Jeg ligger lige prøvet der. Jeg skal have nogle kister. Jeg sagde, jeg ligger lige diamond i en kiste, jeg har. Ja, selvfølgelig. Jeg smider også med min diamond i. Sådan der. Så jeg lagt alle mine ting ind. Ja, det er det, noget lige spændende i ja, den der. Der var ikke noget. Nej, der er ikke kiste i hvert fald. Det ser ikke noget spændende ud over, når jeg giver. Du sletter den. Har jeg noget spændende i mig selv? Tror jeg ikke rigtigt. Jeg tør ikke gå ned, der ligger vand. Jamen, vi har det næsten hele tilgangen for os selv. Øj, så. Drenge, der er jord i den her. Det er det, der er vigtigt lige for den. Whatever. Ja. Det var da godt nok nede inde i en, du fik Hjalte. Oh, det her. Hvad har Hjalte på? Hedder jeg bare slettet den igen. Den var ikke særlig god. Du havde da din selv for at se her, drenge? Det var bare sådan. Nej, den var bare fjernet. Altså, der er jo den her, der allerede er jord i, Hjalte. Ja, jeg var bare ikke for god den her. Nej, den ligger ikke så godt. Tag med jord i, Hjalte. Og der er også kister hernede. Eller så bare tag en dag på den, og så jamen, jeg har lige fundet, jeg har lige taget den her, hvis der er den. Ej, den er kraftet med bombe. Vi skal have en med jord, dreng, fordi så skal vi ikke noget købe det. Jeg har også penge nok. Ja, jeg har jo også en smurf op, som vi måske lige kan. Og dreng her, ja, hvad så? Der er kiste inde i den der, kan jeg se. Hvis du bare gør sådan her. Okay. Men dreng, jeg tænker, skal vi slutte videoen af? Ja, Let's do. Så ja. Jeg vil sige mange gange tak for at se den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen, og så gå lige ned og tryk tjek de tre gulv ned. Vestrand kanal, Rasmus kanal og Hjalte kanal. Og så ses vi i bare næste video. Hej hej.